Hej til alle sammen, og nu er jeg tilbage med en video, hvor jeg skal til at spille FIFA Street. Se, jeg har en PlayStation derovre. Ja, jeg er lige på min bror. Det er Call of Duty-baggrund. Fordi jeg godt kan lide Call of Duty. Men vi skal til at spille noget FIFA Street. Og når jeg scorer et mål, så klipper jeg lige til det. Okay. Ja, vi ses. Så, jeg har lige scoret. Og her er målet. Det var bare sådan et spillemål. Men vi ses lige om lidt igen. Så er der et til mål lige inden halvleg. Så jeg tager den bare. Og så skyder jeg. Woohoo! Ja, der er halvleg. Omkring lige nu. Så jeg bliver bare lige ved med at filme. Se tiden, der er 10-0, 10-1, så... Hold, jeg tror, han ramte dårligere. Nå, okay. Det var første halvleg. Jeg spiller med Neymar og Kaka. Se. Det er Xavi og Iniesta, det er Brasilien mod Spanien. Og jeg begynder bare anden halvleg nu. Så vi ses, og jeg starter med bolden. Så er der... Prøv at se. Jeg håber bare, det kommer igen, fordi jeg lavede mega nice skill. Man når ikke at se det. Så ses. En yes, der scorede. Så tog jeg ikke alt for godt, men prøv at se. Nå. Vi ses lige om lidt igen. Og jeg laver lige en lille... Ja, jeg skal nok også lige sige farvel, når kampen er slut. Nå, vi ses. Så er kampen slut, og den ender... jeg skal lige se. Den ender 13-1. Og så tænker jeg nok sådan... Så viste han jo ikke alle mål. Men det gjorde jeg, fordi jeg panna, så hver gang man laver et skill, så får man et point mere, hver gang man scorer. Og panna, det er, når man laver imellem benene. Så får man 3 point mere. Vi kan lige prøve at se ind på highlights. Se, der er en panna her. Jeg ved, det her, det var et mål. Jeg kan lige prøve at vise jer. Her. Han laver panna på mig. Og det gælder så for 3 point. Så jeg bare rolig, jeg har vist jer alle bundene. Men det var videoen for i dag. Og så ses vi. Hej hej. Farvel.